Nu knækker det til højre her lidt længere fremme. Det er rigtigt, hun skal over der. Dygtig. Og bliver du stående? Du bliver stående. Okay, hun går indenom. Det er i orden. Hun kan lukke sporet derfra, hvor hun er. Du knækker det bag ved det træ, hun er ved nu. Til højre. Står du bare stille og lader hende udrede det. Ikke give hende mere line. Og så skulle hun bare lige lære at rundere, og så finde det igen. Og det gjorde hun der. Dygtig! Dygtig! Går du hen og filter hende ud? Og det går til højre for den kvægstykke der. Og det var det, hun vidste. Der, ja. Hun går lige oven i det. Så lader du hende bare få godt med lin igen. Det er rigtigt, det går. Kan du se, der sidder noget mos rundt omkring? Drejer det til højre her. Der står du bare lige stille og hjælper hende. Du kan se, hun viser nu, hun ikke har det. Dygtig! Dygtig! Og det er rigtigt, det går derude. Står du bare stille, fordi nu er hun ikke på spor. Ja, sådan. Dygtig! Ja, det er rigtigt. Jeg er gået indenom det træ der. Og jeg er gået over det her, det er også rigtigt. Så er du bare stille. Det er rigtigt. Nu ligger der en rævehale i den dynge, der er foran hende. Hold, ikke så lige hold igen der. Jeg tror, den ligger i den dynge, der er her. Jeg kan sgu ikke huske, om det er den her, eller det er den næste. Det er den næste. Hun har ret. Hun har ret. Hun har altid ret. Hvis der ikke er nogen, der har stjålet rævehalen. Hvor fanden er den henne?
Hun har den heroppe. Det er bare mig, der ikke kan huske, hvor jeg har lagt den. Den er i den næste. Jeg tror sgu, der er nogen, der har stjålet